Hej og hjertelig velkommen til en ny omgang Football Manager FM 2024 udgave. Jeg hedder Mathias, og jeg har denne kanal, hvor jeg spiller et Football Manager. Det er længe siden, jeg har spillet. Tilbage i marts, tror jeg, der spillede jeg Football Manager 2023. Prøvede at komme lidt i gang igen. Jeg har været i gang før. Men jeg tænker faktisk nu vil jeg prøve at se, om jeg kan give det et forsøg mere med at komme i gang med at spille. Jeg har prøvet at komme i gang flere gange. Det er ikke lykkedes altid lige godt. Men nu synes jeg, at jeg er der, hvor jeg tænker, nu skal jeg have et skud mere. Overskud og så videre skal også være der. Og det tænker jeg faktisk der nu. Så derfor vil jeg da begynde ud med en klassiker. Den første episode af The Journeyman, som i bund og grund går ud på, vi skal starte helt fra bunden, finde en klub at blive manager eller træner i, og derefter så skal vi rejse lidt rundt i Europa. Det her bliver primært en Europa-udgave, det vil sige, at vi starter afsted. Det kan være Sverige, Norge, whatever der nu lige dukker op. Vi søger simpelthen nogle ledige job, og så ser vi, hvorhen i verden vi ender. Og så er målet jo, sådan set, med den begrænsede trænererfaring, vi har, at vi så skal ende med at vinde Champions League med et eller andet hold om nogle år, nogle sæsoner, forhåbentlig. Og når jeg ikke rigtig har lyst til at være i klubben med, eller få tilbudt en anden job, så skifter jeg job, og så prøver vi at hoppe lidt rundt i Europa og kigge på nogle klubber, og ser på deres placeringer, hvor er vi henne i verden, og så videre. Så det plejer at være sjovt, og det plejer at være en klassiker i fodboldmanager-verden, at man laver en journeyman for ligesom at udforske fodbolden i alle afkroge. Det er det mig. I kan se mig her. Jeg står her. Og vi begynder selvfølgelig uden et arbejde. Vi har ingen træneremblemer, altså vi har ikke nogen erfaring. Og vi er tidligere Serie 6-spillere. Her er der en masse tal. Det er sådan det, vi kan som træner. Det, jeg kan som træner. Jeg kan ikke så meget lige nu. Jeg starter helt fra bunden af. Så derfor skal vi se på nogle trænerenskaber og mentale egenskaber. Jeg tænker, at det, der bliver vigtigt, det er tilpasning. Fordi at det er påvirket sandsynligheden for, at en manager kan finde arbejde i en udenlandsk liga. Og det er jo primært det, vi skal. Så det kommer helt til at være det, der fylder allermest. Jeg tænker også, at vi skal have fokus på det defensive og det taktiske. Ah, tak får vi nok ikke brug, så jeg tror, det bliver nok mere. Ja, hvad bliver det? Offensivt lidt mere. Så har vi defensivt som mest, og ja, nu kommer til at være nogle steder og liga, hvor vi, det er ikke det, der kommer til at betyde mest. Det mentale? Ja, lad os prøve det. Og vi ser, hvor vi ender. Det kan være hvor som helst. Jeg har tidligere været i både Kroatien, og jeg har været i Finland, Ungarn. Sidst var jeg også i Sverige, og vi kan også ende i Danmark jo, selvfølgelig. Det er også en mulighed. Så lad os prøve at kigge på jobmarkedet. Der er selvfølgelig en hel masse klubber. Vi kan se, de er inddelt efter nogle stjerner, som er her, og de stjerner, det er sådan, hvad deres klubvurdering og deres omdømme sådan er. Og i og med, at vores omdømme i sig selv er virkelig ringe, og vi ikke har nogen erfaring, så kan vi selvfølgelig ikke blive manager i Bristol, eller i Ajax, eller den bedste tyrkiske række osv. Nej, vi skal ned og se på noget meget lavere. Vi skal godt stykke ned i rækkerne. Vi har, jamen der er jo lidt forskelligt. Ja, det er lige fordi, det bliver for svært. Jeg synes ikke rigtigt, der er noget. Der er noget Beograd i Serbien. Futbalski klub Radnički Beograd. Og de spiller i den næstbedste række. Tippet til at blive nummer 14 i den næstbedste række. Så der kan vi se, det kan godt kunne blive en ret stor udfordring.
Til gengæld så er der alle spillere professionelle. Det er godt i den her verden, at, at de har kontrakter, så kan vi beholde spillerne. Jeg ser en del udlandske spillere. Der kan også være, der kan være regler i, i ligaen omkring, hvor mange udlandske spillere. Nu siger der må højst være 2 udlandske spillere blandt de 11 på banen. Jeg kunne næsten forestille mig, at nogle af de udenlandske spillere, de er ret gode. Så det betyder, at vi har nogle spillere, vi kan bruge alle sammen på én gang. Det kan godt kunne blive et problem. Det er særligt angrebet, kan jeg se. Der står ikke helt, om vi må bruge dem på bænken. 5 udskifter, det er ikke særlig stor trup heller. Hjemlige spillere, der skal mindst være en U21. Der er nogle mange regler i den her liga. Der er ikke lige der, jeg kigger først. Jeg tror, jeg vil gerne starte med noget simpelt. Ganske simpelt. Vi har også noget israelsk. Det gider vi ikke. Norsk. Kvik. Halden Football Klub. Kunne også være interessant. Det er... det er også... en blanding af nogle amatører. Noget semiprofessionelt. Nok ikke professionelle, men semipro. Og de spiller i... de spiller i den tredje bedste række eller sådan noget. Tredje bedste række i Norge. Ja, og ligaen er vel egentlig også gået i gang. De ligger om 8, det er i midten. Det er faktisk okay. Hvad er det tippet til at blive? Nummer 10. Altså, det kunne da være et fint sted at starte i hvert fald, om ikke andet. Så det, der gik ud på nu, det er, at jeg er begyndt at søge nogle jobs. Og så forhåbentlig vender jeg tilbage med et job snarest muligt. Jeg begynder i hvert fald at søge nogle af dem. Young Reds, det er Antwerpens anden B-hold. Det skal vi ikke ud i. Det er ikke som sådan en klub. Det er jo B-holdet. Det der på udfordringen her, det er, vi kommer nok i nogle ligaer, hvor de er begyndt. Vi har for eksempel også Irland. Der er ligaen begyndt allerede. Det kan blive en udfordring. Det kan også blive okay. Finn Harps ligger nummer 9. De er tippet til at blive nummer 6 i den næstbedste række i Irland. Eller hvad? Jo, næstbedste. Der er kun 2 rækker. Og der er noget oprykning. Der er noget oprykningsspil i hvert fald. Der er vist ikke nogen nedrykker set ud til. Det er jo så fint nok. Så kan vi jo altid klare os med det. Men de har 15 point op til nummer 5, som giver playoff plads. De skal spille 36 kampe. Hold op. Der er 16 kampe igen. Wow. Okay. Det må vi lige prøve at se. Det kunne faktisk være sjovt. Irland, det prøver vi. Hviderusland, nej. Ukraine. Hvorfor ikke? Land og gruppespil. Top 5 kommer i oprykningsfasen. Og det hold Nyva Busova. Ja. Nu skal jeg tænke på, at fodboldmanden tænker ikke på, at der er krig dernede eller noget. Så det er ikke, tror jeg ikke, Gumbach kan få nogen indvirkning, så vidt jeg ved. Men der er nogle forskellige grupper. Der er 2 grupper.
hvor det så 10 bedste går videre til en ny gruppe. Ja, det kunne være meget spændende. Ja, oprykningsgruppe, fase A, gruppe A, okay. Det er lidt noget specielt noget. Det må jeg prøve at kigge. Det kunne faktisk godt være mulighed at spille Ukraine. Det prøver vi at søge. Der er også noget tyrkisk, det prøver vi altså at spare. Vi rører stjerner lidt høje i det, men det kan være, at vi kan få et job der. Torpedo i Rusland. Ah, det er ikke lige det mest populære at gøre lige nu, er det? Jeg ved ikke, om jeg skal til at lave en YouTube-video om russisk fodbold. Det tror jeg ikke lige. Der er noget spansk. Det ville også være vildt at starte dernede. Ja. Der er noget med navnet, der ikke passer, jeg kan se nu. Ja, der er lidt at gå i gang med. Så også den i Norge. Og er der mere, vi kan prøve? Ej, nu har vi søgt nogle jobs. Det prøver vi at gå med. Og så vender jeg tilbage om et øjeblik med en lille opdatering på, om vi har fået et jobsamtale. Godt, vi har fået 3 positive tilbagevendelser. Jeg har prøvet at være i det her svenske. Altså, vi har fået fra 2 svenske hold. Og så har jeg fået fra Finn Harps. Min favorit er Finn Harps lige nu. Jeg søger selvfølgelig også de her svenske hold, men det er bare, jeg har prøvet det før, og det bliver altid lige i sidste øjeblik, at det går hjem. Hvis det går hjem. Vestre Frölunda IF ligger nummer 13, og der er 26 kampe. Spillet 13 kampe, det vil sige, der er 13 tilbage. De er halvvejs i turneringen. Altså, man kan godt være heldig, at man kan holde dem op. Det kan jo sagtens være. Så er der Mjølby AIFF. Ligger også nummer 13. Har også lidt, ja, det er lige langt jo. Det ligger sådan nogenlunde lige. Ja, vi prøver da at tage dem. Altså, det United FC. Okay. Ja, der har det sådan en ambivalent med dem her. Nej, vi tager dem alligevel. Kan jeg forklare, hvorfor det virker til at betragte sin del jobs lige nu? Ja, jeg kan godt få udviklet mig. Vil du sikre os en stemning i omklædningsrummet meget bedre end under vores tidligere manager? Ja, selvfølgelig vil det. Klubben ønsker at sætte en mand, der trives med begrænsede ressourcer til det råd. Selvfølgelig, det er min spidskompetence. Jeg er klar til at gøre, hvad det skal til. Hvorfor er du en lille kandidat? Ja, jeg er dygtig manager. Jeg skal ikke have udvidet nogen stab. Nej, det behøver jeg ikke. Jeg er fin med at arbejde sammen med sportsdirektøren. Selvfølgelig har jeg det. Jeg vil ikke lave nogen gennemgribende. Og kravet er arbejde inden for lønbudgettet. Jamen, jeg ved ikke, hvor meget de har i løn og hvad de bruger. 5-årsplan. Slut øverste halvdel. Der kommer playoff. Ja, så langt når vi nok ikke, men vi er enige. Vi kan slutte midt i tabellen, det er jeg sikker på. Nej. Godt, og så foregår de her møder. Så jeg tager også lige det sidste, og så vender jeg tilbage, efter kommer svar fra nogle af dem. Okay, det gik ikke helt som forventet. Vi fik ikke jobbet af Finn Harps. Så vi skal nok en tur til Sverige, som jeg også startede den sidste manager med. Vi har det her Vester Frölunda. Jeg er sådan lidt, hvad lyder bedst? Altså, hold det nok lige ringe. Se på trupperne. Hvad ligger bedst til mig?
sådan mandskabsmæssigt. Der er det, der er godt delen på fleste position i den klub her i hvert fald. De her, de har også mange spillere. Skal man tage efter klublogo måske? Jeg aner ikke, hvad det er, der forestiller. Men jeg har ikke fået tilbudt det her job endnu. Og der er Linköpings FK stadigvæk. De ligger til gengæld nummer 12. Så det kunne være en mulighed, hvis de kommer med noget. Jeg udskyder den lige, og så ser vi, om der ikke kommer noget mere. Jeg tror heller, vi til den anden Mjølby. AIFF. Fordi... Ja, jeg ved det næsten ikke rigtigt. Det er lidt svært at blive enig med sig selv om, hvad skal man tage, og hvad skal man gå efter. Det er da ikke sikkert, at vi får nogle af dem her. Øj, der er mange, der skifter job. Der kommer Mjølby i hvert fald. Ja. Ibrahim Bekovic. Fedt navn. Er det dem, vi skal gå med? Mjølby AI FF. Ved I hvad? Jeg tror faktisk, jeg lægger ud til jer. Jeg lægger simpelthen ud til jer, og så siger jeg, at skal det hedde Mjølby AI FF, eller skal vi tage Frølunda? Vestre Frølunda IF. Det er jeg, der beslutter. Hvem skal vi gå med? Det er simpelthen jer. Det er jeres kald. Det bliver jeres kald simpelthen. Så er jeg fri. Jeg er fri for noget nu. Så nu bestemmer I. I skriver i kommentaren hernede, hvad for en klub I synes, jeg skal til. Er det Frølunda, eller er det Mjølby? Der er ikke nogen stor forskel på klubberne, men hvad synes I er fedt? Det må være... Kom med på grund. Er det fordi, at det ene klublogo er bedre end det andet, eller er det farverne, der gør det? Altså, farverne, der kan man sige, den ene, det er jo gul blå, højst sandsynligt. Det er jo ikke så meget selv til. Ikke farverne i hvert fald. I kan godt gøre det, bare fordi jeg er Viborg-fan. Men der er også noget grøn og hvid. Det kan jeg jo godt lide. Der er noget historie, den er fra 30. Den anden her, den er fra 1912. Der er ikke nogen af dem, der har vundet noget, tror jeg. De har fået noget 3. division. Frølunda. De har nok... Ja, det er ikke lige en klub, der siger mig det hele store. Nå, de har faktisk været super etteren. Altså den næstbedste række, hvor de får en 3. plads. I 2002. Og så er det bare gået ned af. Det er sådan en Fallen Giant-agtig. Knap og op. Men I bestemmer. Frølunda eller Mjølby. Skriv det i kommentaren hernede, og så vælger jeg selvfølgelig den klub, I mener, jeg skal være. Det tænker, det er det. Det er de to klubber, det står imellem. Tak fordi I så med. Husk at like og alt det, der nu plejer at gøre at sige. Og så ses vi til afgørelsen omkring, hvilken klub vi skal til. Kan det godt. Hej hej.